Hej, det her er vores tur til Asien, og vi har gjort et forsøg på at filme det. Okay, så nu er vi på vej til lufthavnen. Vi skal til Krabi. Og så flyver lidt over 2 timer. Det er mine trobriller her. Jeg skal lige kan få med. Den der. Bum. Thank you. Thank you. Thank you so much. See you. You too. Okay, så vi er lige kommet hjem til security. Det tog 10 sekunder. Der er ikke nogen metaldetektor. Man behøver ikke at tømme lommerne. De skal ikke op på båndet. Bare taskerne. Bare taskerne. Og alt det der solcreme og alle de gode ting, jeg har dernede, som kunne være farlige, det skulle ikke tjekkes. Jeg kunne sagtens have en kniv i lommen, men det har jeg sgu ikke. Meget mærkeligt, men nu kan man så gå rundt og er bange for, at andre har kniv i lommerne. Okay, jeg har lige købt noget vand til mig i Village, og jeg har købt en donut til inden vi skal ud og flyve. Så hører jeg bare Village sige, I want 2 fried chicken drumsticks with barbecue. Og hvis jeg kan sige, det er i gang med at få nu. Okay, vi er kommet af flyet. Vi har fundet en Grab. Vi glemte lige at opdate på kommet af flyet. Men det her det er så, at vi kører forbi det nu. Det er sindssygt flot. Vi skal ud til en lille strand med Krabi. Det er også der vores hostel ligger. Og det bliver pissegodt. Virkelig flot sted det her. Alright, vi er ankommet til hostel. Det ser sådan her ud. Dejligt fint. Med nogle gardiner. Det er lækkert. Jeg sover hernede. Det er sådan her dernede. Ja. Det er sindssygt det her. Det er så lækkert og dejligt varmt. Og det er den 12. december. Godt, jeg ikke er i kolde Danmark. Wow. Hvem har vi her? Det var lige et test. Jeg kan godt lide snydtesten. Fordi hvor kan man ikke flyde? Ove, der kan man ikke flyde. Ove, kan man ikke flyde. Der kan man godt flyde. Der er nok salt i vandet. Ja. Hvem har man puttet så meget salt i vandet? Jeg fandt mig lige en lille gynge her. Spiller som sidder dernede. Det er selvfølgelig okay. Bum. Okay, godmorgen herfra. Vi har bestilt godmorgen med og en smoothies deroppe. Ja, vi skal til stranden i dag. Vi var også på stranden i går. Vi tager til en anden strand i dag, så vi skal med en båd for at komme til. Ja, vi skal lige vågne, men det bliver fedt, fordi ja, vi har fået anbefalet den der strand, og båden er ikke ret dyr, så vi tager derhen i stedet. Der er forhåbentlig lidt mindre turistet. Okay, så jeg har fået en sumdam, det er en papaya-salat. Jeg har fået noget seafood i, og vi lader sådan får sin pad thai. Obligatoriske pad thai. Okay, vi er gået ind til en frisør her i Krabi, og nu masket med til at køre buzzcut, så længe jeg betaler for det. Så det er vi i gang med nu. 5 mm. Det skal nok blive godt. Okay, så jeg skulle lige have der kommer flagbilen. Eller den lugter bare flag. Men jeg skal have sådan en taro fresh med her. Her kom op. Så vi prøve. Så vi gør det her. Så vi holder det ved lidt. Så laver vi lige en taste test på den her. Tasty. Okay, vi sidder nu på en lille sådan longboat. Vi skal til noget, der hedder Railay Beach.
som skulle være lidt flottere end det her. Ikke nemt. Ja. Ja, også det. Der sidder så bare en champ derom bagved. Og styrer det hele. Han holder bare udkig. Det er fandme sjovt. Vi er lige ankommet. Og det er sådan helt okay, synes jeg. Det er ikke dumt. Okay. Lad os prøve vandet. Billetsen ligger og bager. Jeg er lige ved at lægge en dej. Så er jeg klar til at bade. Øj, det er lækkert. Wow. Og der er fisk. Okay, lækkert. Det er meget lækkert det der, vi lavede i går. Der var noget helt grønt. Det er helt klart her. Og man kan ikke mærke saltvandet i øjnene. Så man kan sagtens bare dykke med åbne øjne. Wow, helt utroligt. Mine øjne stiger på ingen måde i forhold til, hvad det gjorde derovre, hvor det var i går. Virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Der kommer strandløven, hva'? Der kommer strandløven. Ja, det synes noget af det her, det er top 3 vand, jeg nogensinde har været i. Det er fucking godt. Og fuldstændig fin sandbund. Og fisk, og det er lækkert. Det er det. Wow. Det er sgu rimelig godt. Okay, de kommer til stranden. Der er sådan en kæmpe grotte her. Vi kan lige prøve at gå derind og se, vi kan finde noget spændende derinde. Også folk, der klatrer derovre. Det kan jeg egentlig godt prøve, men det tager vist rimelig lang tid. Fuck, det ser fedt ud. Og det kan jeg godt. Og der er sådan et skilt, der står, hvordan man skal betale 1000 baht for at hoppe. Det er ret nice. Det er så ret nice. Nej, der er en fucking lizard. Der er en lizard, der går derovre. Nej, det skal jeg ikke bede om. Nej, det skal jeg ikke bede om. Det skal ikke komme over til mig. Nej. Nej, det skal jeg ikke. Nej, det kommer tættere på. Det er virkelig, virkelig lækker. Hvis den begynder at sprinte, gør jeg. Så jeg kan slet ikke have det. Den begynder at sprinte om lidt. Er det farligt, sådan en der? Jeg kan sige hovedet af den i hvert fald. Hvor nøjeren. Åh, satan der, Bobby. Hvor er det ræb her? Så nogle klatrer derovre. Det er ret nice. Men det er vi heroppe. Jeg tror ikke, vi kommer så mange andre steder hen. Det er ret sejt. Nej, jeg tror ikke, der er så meget derovre. Og vi har fundet vores lille ven igen.
Du ved, hvad han gør nu. Kan han kravle på væggen? Eller skal han ned og svømme? Ja, det skal han vist. Det skal han vist. Ej, hvor det næste sådan noget der. Meget okay her. Meget fint. Ganske okay. Det er sådan en mandag i december. Vi skal have båden tilbage nu. Det er Aflange. Yes. Jeg tror, vi lige laver en timelapse af det. Jeg kom hjem fra øen og er lige på frokost. Jeg fik pad thai. Igen? Første gang nogensinde. Hvad jeg spiste eller noget andet. Nu venter vi på, at de skal ud på en kajaktur på vores hørsted. På mangroves ting. Og fordi vi var de første, der havde sejlet op til, så har vi fået sådan 2 virkelig grimme tanktops, hvor hotellets logos er på. Men det er nice dag. Så nu er vi herude. Vi er i sådan en sump af en slags. Ja, det skal nok blive godt, tror jeg. Lige nu ser det meget pøbel ud, og det er okay. Den her mand, han snakker med fugle. Det er sindssygt. Nu snakker han med fugle. Og der er altså ikke noget derovre. Der er ikke noget mennesker. Det er fugle, han snakker med. Okay, vi kommer ind imellem alle træerne nu. Det er altså ret vildt, det her. Inde i junglen. What? En mangrove. Sump. Okay, nu er vi stoppet. Fordi han gerne vil have, at vi skal svømme. Så det gør vi nu. Der er også en bar derovre, tror jeg. Hoppa. Let's go. Så vi lader os hop, hovedspring. Prosit. Værsgo. Langt gruppe. Nærmeste. Kan vi holde den her? Uden. Vi er her ude i junglen og hygger. En anden fra Irland. En dum inder. Ja, de tror jeg. Hovedspring. Hvad sker der her? Vi har fået at vide, det er en rutsjebane, så vi har også sådan en dam. Ham der, han flyder bare. Han er kæmpe stor. Kom on, værsgo. Giv med dig. Ej, jeg siger ikke ham der ihjel. Nu er det bruger igen.
Vi er lige ført op til et andet hostel her i slutningen af vores tur. Det er bare jul over her. Lidt ærgerligt med taget der, men det er sådan, det er. Jeg ved faktisk ikke lige. Jeg tror, vi bor derovre. Jeg er ikke helt sikker, det tror jeg. Det er ret nice. Vi har også fået en gratis drink. Vilas! Ja. Du skal lige prøve at bruge den der gødskyller. Nej, Prøv lige. Gør det lige. Jeg skal nok prøve det. En optager ligesom. Hallowings. Ja, vi endte samme restaurant som i går. Meget fine priser, synes jeg. Ja, jeg får pad thai til 50 baht. Og bagefter så skal vi have lidt thai-massage. Det bliver lækkert. Okay, så vi har fået os mad. Jeg har fået noget lap og noget sumdam. Vilas har fået noget hakka pao og pad thai. Det er voldlækkert. Jeg tror vi giver hvor meget? 30-40 kroner per portion. Min pad thai koster 12,5. 12,5 der. Det er dejligt, det er godt. Okay, vi bliver færdige med at spise. Nu skal vi have en times thai-massage. Okay, så vi har lige fået thai-massage, og det var sygt godt. Det var virkelig, virkelig rart. Men vi har fået meget søvn nu, så jeg tror ikke, at vi skal drikke alt for meget i aften. Vi er meget trætte. Okay, så vi får lige noget pandekage her. Jeg får en banana egg milk. Det er det, han har fået sin. Meget.